af Malene Lemke-Petersen, det er så udbredt, at man efterhånden kan købe proteinpulver i mange butikker, og for mange, der træner for at få større muskler, er det en uundværlig følgesvend. Men faktisk kan man nå stort set lige så langt med almindelig kost, så længe man spiser det rigtige på de rigtige tidspunkter. Sådan lyder det fra Mette Hansen, der forsker i idræt og ernæring på Institut for Folkesundhed. Hun understreger, at træning er den grundlæggende spiller, når det gælder om at opbygge større muskler. Men ernæring kan bakke træningen op, så musklerne får de optimale muligheder for at vokse. Byggesten til musklerne, Mette Hansen taler om kosten som de byggesten, der skal supplere muskeltilvæksten efter træning. Byggesten er de aminosyre, som protein består af. Nogle af dem kan vi selv danne, men andre er vi afhængige af at få via kosten. Så protein spiller en rolle. Men jeg ser også på energibalancen, altså om der er energi til stede, så kroppen kan prioritere at opbygge muskelmasse. Det er ikke nok at spise en proteinbar om eftermiddagen. Muskler, vi har over 600 muskler i kroppen. Når man begynder at træne sine muskler, så vil man i starten se store fremskridt. Musklerne bliver hurtigt stærkere og større, men efterhånden så møder man et loft. Musklerne kan kun trænes til en vis størrelse, derefter er det kun marginaler, de vokser med. Kilde, Center for Aktiv Sundhed. Man skal altid sørge for at få en kost, der gør en mæt, så kroppen kan bruge sin energi på at bygge musklerne. Mette Hansen peger på, at man i op til 2 døgn efter træning kan tilføre de såkaldte byggesten, altså den kost, der fremmer, at musklerne bygges op. Så fremt man er mæt nok, altså. Læs også, Anne-Sophie konkurrerer på muskler. Jeg ved godt, det ikke er sundt en kyllingefilet til en voksen mand. Man sørger for protein i rette mængder, og det får de fleste faktisk, når de spiser normalt og varieret. Hvis vi bruger Sundhedsstyrelsens tallerkenmodel, så siger den første femdel protein koncentreret i kilde. Æg, mælk, kød og fisk. Bruger man den model, så får man de proteiner, man har behov for, siger Mette Hansen. Så man behøver ikke skovle ekstra protein op på tallerkenen, påpeger hun. En tommelfingerregel er, at man skal have 0,3 gram protein per kilo kropsvægt. Vejer man 80-85 kilo, så har man gjort, hvad man kunne ved at få 25 gram protein. Det svarer cirka til en kyllingefilet, der altså dækker proteinbehovet for en voksen mand. Læs også, lovlig doping. Kød og rød bedesaft fremmer din præstationspulver uden næring. Hvis man supplerer kosten med proteinpulver, så skal man i særlig grad tænke over, hvad man ellers spiser, for pulveret indeholder ikke alle de næringsstoffer og vitaminer, som er i almindelig mad. Mette Hansen anbefaler, at man slutter dagen med en proteinshakke, hvis man gerne vil supplere sin træning med det. Og ellers spiser sig med de god kost i løbet af dagen. Faktisk er der kun en gruppe af befolkningen, som hun ville give proteintilskud. Det er især de ældre, der har behov for mere protein for at maksimere opbygningen af muskelproteiner. Unge raske fyre har ikke behov for tilskud. Et forskningsprojekt viste, at placebo-gruppen klarede sig lige så fint, som dem, hvor vi tilførte protein, siger Mette Hansen. I aften handler Sundhedsmagasinet om muskler. Her kigger Mette Hansen blandt andet på kosten hos 2 idrætsudøvere for at se, hvor de kan optimere deres kost for at få større muskler.
Det er 21.55 på DR1. Efterfølgende kan programmet ses på dr.dk/til venstre.